Hej og velkommen igen til min kanal. Tak fordi du kom forbi. Jeg håber at du kan lide hvad du hører, og husk hvis du kan lide det, så tryk på den her. I dag der skal vi høre historien om Lille Virgil. Den er skrevet af den danske forfatter Ole Lund Kirkegaard, og det er faktisk også ham, der har tegnet de fine tegninger. Han skrev allerede bogen i 1967, der var jeg ikke engang født endnu. Men den er lige så god, som den var dengang. Så skal vi ikke komme i gang? Lille Virgil. I et hønsehus i en lille by boede en dreng ved navn Lille Virgil. Hønsehuset var bærens, men Lille Virgil havde fået lov til at bo der. Lige til det en dag faldt sammen. For bæren var en rar mand, som bagte brød, kager og æbletærter hele dagen. Og det selvom folk i byen næsten aldrig købte noget. Folk i byen købte kun 2 eller 3 brød om dagen. Alle kagerne og æbletærterne og rosinbrødene spiste bæren selv. I hønsehuset boede der også en hane. Den havde kun 1 ben. Derfor stod den altid lænet op i hønsehuset for ikke at vælte. Det var hanen, der vækkede Lille Virgil hver morgen. Den kunne gale så højt, at man kunne høre det helt nede til mosen. Men det var også nødvendigt for en hane, der skulle vække en dreng som Lille Virgil. I den lille by var der naturligvis andre drenge end Lille Virgil. Der var Oscar, som boede i et meget gammelt hus af træ. I det hus boede Oscar sammen med sin mor og sin lillebror. Oscars mor var meget stor, måske den største mor i byen. Hun vaskede tøj for andre mennesker, og derfor var hendes have altid fyldt af vasketøj. Rundt op på snore og i træer hang der masser af skjorter og underbukser og strømper og bomuldsskjorter. Oscars mor sagde næsten aldrig noget. Hun sagde heller aldrig til Oscar, at han skulle lave lektier. Kun én gang havde Oscars mor sagt en hel masse på én gang, og det var da Oscar og Lille Virgil havde kastet med mudder i haven, og alt tøjet var blevet sort. I et andet hus boede Carl Emil. Foran Carl Emils hus var der en græsplæne og 14 tulipaner på en lang række. Det så meget fint ud. Carl Emil var den dreng i byen, der spiste mest. Han spiste både om morgenen og om middagen og om aftenen. Ikke bare blommer og pærer og rugbrødsskorper og fedtemadder, men altså rigtig mad på tallerkener. Sommetider så spiste han også lakridspiber. Carl Emil var også rig. Han havde et løbehjul og et sværd af træ og en blå stok, som han brugte, når han gik tur sammen med Lille Virgil. På vej ned til mosen boede den store sorte smed. Han havde et stort sort skæg og røg på en stor sort pibe hele dagen. Mens han hamrede på det sorte jern, så gnisterne sprang ham om ørerne. Og ild havde han på sin arme, masser af rød og gul ild. På væggene i hans smedje dansede hele dagen skyggemænd op og ned. Smeden var den mand i byen, der råbte højest, når han talte. I skolen boede den rødhårede lærer. Hos ham gik Lille Virgil og Oscar og Carl Emil og alle de andre i skole hver dag. Ja, altså undtagen de dage, hvor læreren holdt fri. Jamen, det gjorde han altså næsten aldrig. Hos ham skulle børnene skrive og læse og regne. Men sommetider, når han vendte ryggen til, så kiggede de ud af vinduet. Så kunne de se over til fru Madsen, som boede i et tårn og havde vejrhane på taget. Vejrhanen var rød og grøn, og når det blæste, så det ud, som om den var levende. Den rødhårede lærer sagde ellers, at man ikke måtte kigge ud af vinduet, når man var i skole. Ja, han sagde også, at hvis man ikke sad stille på sin stol, så skulle man blive hos ham efter skoletid og skrive i en sort bog. Oscar var den dreng i klassen, der skrev mest i den sorte bog. Købmanden boede i et hus med mos og græs på taget. I hans butik kunne man næsten købe alting, også lakridspiber. Købmanden havde Kaspers træer i sin have og gik altid rundt og spiste Kaspers frø. Næsten hele dagen sad han i sit vindue og spillede på violin og spiste Kaspers frø. Sådan nogle Kaspers frø kunne jeg godt tænke mig at smage, sagde Lille Virgil til købmanden. Og de smager sikkert godt. Ikke værst, sagde købmanden, og så spillede han lidt på sin violin. Er det meget svært at komme til at smage på sådan nogle Kaspers frø, spurgte Lille Virgil. Ja, sagde købmanden, det vil jeg tro. Det er ikke ret mange, der dyrker dem.
Men nogen gør, sagde lille Virgil og kiggede ind i købmandens have. Nogen? Ja, sagde købmanden, men ikke ret mange. Det ville altså være rart at smage et alligevel, sagde lille Virgil. Hvad for en farve må en sådan et kaspersfrø har? Det er en hemmelighed, sagde købmanden. Måske rød, sagde lille Virgil. Ja, måske, sagde købmanden. Man ved aldrig. Men de får næsen til at vokse. Hvis man ikke er købmand og har et hus med mos og græs på taget, ja, så får de ens næse til at vokse flere meter. Åh, det var godt, du sagde det, købmand, sagde lille Virgil. Ej, tænk, hvis jeg var kommet til at spise et. Ja, sagde købmanden, så ville din næse være blevet lang som et kosteskaft. Det var altså godt, du sagde det. Ej, tak for det. Nu går jeg hjem og glæder mig over, at jeg ikke kom til at spise sådan et kaspersfrø. Og så gik lille Virgil hjem til den etbenede hane, som stod lænet op af hønsehuset og ventede på ham. Du skal aldrig hugge Kaspers frø i købmandens have, sagde lille Virgil til den etbenede hane. Aldrig. Det vil få dit næb til at ligne et kosteskaft. Gok, sagde hanen. Gok. Men lille Virgil drømte om at blive købmand engang og få et hus med mos og græs på taget. For han ville så frygtelig gerne smage et Kaspers frø. En ene og alene stok. En tirsdag morgen, da lille Virgil var ved at stå op, kom Karl Emil hen til ham i bagerens hønsehus. Karl Emil så meget mærkelig ud i ansigtet. Hvorfor ser du så mærkelig ud i hovedet, spurgte lille Virgil. Ej, dit hoved er altså helt rødt i ansigtet. Den er kommet, sagde Karl Emil, mens han prustede som en hest. Hvad for en, sagde lille Virgil. Fuglen, sagde Karl Emil. Den sidder hen på købmandens tag. Ej, vil du ikke nok tage en sluk sodavand, sagde lille Virgil. Jeg skulle lige til at drikke morgenmad. Den er næsten helt hvid, sagde Karl Emil. Ej, sagde lille Virgil. Det er ganske almindelig sodavand. Ej, jeg mener altså ikke din morgenmad, sagde Karl Emil. Jeg mener fuglen. Fuglen er næsten helt hvid. Nå, sagde lille Virgil. Er du sikker på, vil du ikke være en sluk morgenmad? Du skulle vide det først, sagde Karl Emil, fordi du er min ven. Åh, det var dejligt, sagde lille Virgil. Jeg tænkte, om vi måske skulle hen og se den, inden vi går i skole, sagde Karl Emil. Det kan vi godt, sagde lille Virgil. Jeg skal lige være færdig med at drikke min morgenmad. Sover du altid med tøjet på, spurgte Karl Emil. Altid, sagde lille Virgil. Sommetider tager jeg skoene af, altså hvis de er våde. Ej, bare det var mig, sagde Karl Emil. Jeg skal altid have nattøj på. Hvad nattøj? Spurgte lille Virgil. Ja, så den nærmest en slags skjorte eller sådan noget, sagde Karl Emil. Ej, jeg kan altså ikke rigtig forklare dig det. Altså sådan noget nattøj, tror jeg godt, jeg kunne tænke mig, sagde lille Virgil. Ej, det skulle du altså ikke ønske dig, sagde Karl Emil. Altså, man skal vaskes, før man skal have det på. Lille Virgil blev helt bleg. Skal man vaskes hver aften så, spurgte han. Ja, sagde Karl Emil. Altså både i hovedet og alle steder. Ej, så tror jeg altså ikke, jeg skal have noget, sagde lille Virgil. Det er sikkert også frygteligt dyrt, sådan noget nattøj der. Ja, frygteligt dyrt, sagde Karl Emil. Jeg forstår slet ikke, at min mor vil købe alt det dyre nattøj til mig. Talte du forresten ikke om en fugl, spurgte lille Virgil. Jo, sagde Karl Emil. Skal vi gå hen og se den? Drengene gik hen til købmandens hus. Oppe på den skæve skorsten sad en meget stor fugl, med et langt ben. Den har kun ét ben, sagde lille Virgil. Altså ligesom hanen. Ej, det var mærkeligt, sagde Karl Emil. Jeg synes altså, den havde to lige før. Jamen, det er altså, fordi den har trukket det andet ben op under maven, sagde købmanden, som sad i sit vindue og spillede på violin. Hvad tror I, det er for en fugl? Det gør storke nemlig altid, når de hviler sig. Nå, sådan, sagde lille Virgil. Jeg mente nok, at det kun var haner, der kunne have et ben. Og nu sidder den her på mit tag, sagde købmanden. Ene og alene. Den kommer hvert år, men altid mutters alene. Mutters, sagde lille Virgil. Hvordan mutters? Ja, sagde købmanden. Hvordan mutters? Altså, bare sådan mutters alene. Og på den måde, sagde lille Virgil. Men den ser flink ud. Ja, det er den måske også, sagde købmanden.
Der er bare det ved den, at den sidder på min skorsten. Altså, det ender med, at skorstenen en dag falder ned i hovedet på en eller anden. På læreren måske, sagde Karl Emil og flyttede sig lidt væk fra købmandens hus. Ja, måske på læreren, sagde købmanden. Den rejser nok ikke lige med det samme, sagde lille Virgil. Den bliver her sikkert til skorstenen at falde ned i hovedet på en eller anden. Ej, det håber jeg altså ikke, sagde købmanden. Bare den havde en mage, så ville den måske søge et andet sted hen. Hvad er en mage? Spurgte lille Virgil. Ja, det er en kone til den, sagde købmanden. Jeg er forfærdelig bange for, at den skorsten skal falde ned. Ej, vi skal altså nok finde en kone til den ene og alene stork, sagde lille Virgil. Vi går ud og finder en, når vi har været i skole. Ej, det ville jeg altså blive rigtig, rigtig glad for, sagde købmanden. Jeg ville måske oven i købe give en lakridspibe for sådan en mage. Kun én, sagde Karl Emil. Ej, det var altså ikke meget. Ej, åh nej, måske to eller tre, så sagde købmanden, som vidste, at Karl Emil sagtens skulle spise 5 lakridspiber. Næste gang du ser os, så har vi en kone med til den ene og alene stork, sagde lille Virgil. Stol trygt på det, købmand. Det ville som sagt være dejligt, sagde købmanden. Åh, sagde Karl Emil. Ej, vi må vel skynde os. Jeg tror altså, klokken er mange. Tænk, hvis vi kommer for sent og skal sidde efter. Åh, det ville altså være frygteligt. Og så løb begge drengene alt, hvad deres ben kunne bære dem. Da de kom op til skolen, havde det ringet ind, og skolegården var helt tom. Hjælp, råbte Karl Emil. Vi er kommet for sent. Hjælp! Åh, tis stille, sagde lille Virgil. Folk tror jo, du er ved at drukne. Og vi er kommet for sent, hylede Karl Emil og begyndte at græde. Åh, min mor bliver rasende, hvis hun får det at vide. Hjælp! Tag det nu roligt, sagde lille Virgil. Det kan være, at den rødhårede lærer slet ikke har stået op. Og det er han altid, hylede Karl Emil. Han er altid stået op. Ja, jeg har heller aldrig set, at han ikke var stået op, sagde lille Virgil. Men det kunne jo være, at det var anderledes i dag. Kom nu. De to drenge banker på døren til skolestuen. Kom ind, sagde lærerens stemme. Åh, jeg sagde det nok, hylede Karl Emil. Han er derinde. Drengene lukkede døren op. Hvorfor kommer I for sent, spurgte den rødhårede lærer og så meget vred ud. Hjælp, tudede Karl Emil. Vi så en ene alene stork, der var mutters. En hvad? En ene og alene stork, sagde lille Virgil. Den sad hen på købmandens tag. Der er ikke noget, der hedder en ene og alene stork, sagde læreren. Det hedder kun en stork. Jamen, den var ene og alene, sagde lille Virgil. Og mutters, vi så det altså selv. Ja, derfor hedder det altså alligevel kun en stork, sagde læreren. Sæt jer ned og tag jeres bøger frem. Skal vi ikke sidde efter, hulkede Karl Emil. Omstændighederne taget i betragtning, sagde den rødhårede lærer og så meget klog ud. Hvis I lover aldrig at gøre det mere. Det gør vi, råbte Karl Emil. Aldrig, så længe vi går i skole. Da det blev frikvarter, spurgte Oscar lille Virgil om, hvad det var, han havde set. En ene og alene stork, sagde lille Virgil. Hvor den en, sagde Oscar. Ja, altså det er sådan en slags fugl, sagde lille Virgil, som trækker det ene ben op i maven, når den står og hviler sig. Og må jeg være med, spurgte Oscar. Til hvad, sagde Karl Emil, som nu var glad igen. Ja, til den ene og alene stork, sagde Oscar. Ja, sagde lille Virgil. Vi har lovet købmanden at finde en kone til den. Jamen, hvordan finder man sådan en, sagde Karl Emil. Ja, man køber der en, sagde lille Virgil. Hos en storkehandler. Ej, jeg tror altså ikke, at storke lader sig handle med, sagde Oscar. Jeg tror, jeg har læst noget om det engang. Og i hvert fald en bog har du så lige læst det, sagde lille Virgil. Jamen, det ved jeg altså ikke, sagde Oscar. Men der stod, at storke lader sig ikke handle med. Altså, det husker jeg tydeligt. Jamen, det gør altså heller ikke noget, sagde lille Virgil. Jeg har ikke nogen penge. Ja, der stod også i din bog, altså, storke lader sig aldrig fange, sagde Oscar. Ej, sikkert er en dårlig bog, sagde lille Virgil. En rigtig møgbog. Ja, det er en skam, du ikke kan huske, hvad den bog hed. Den bog vil jeg nødigt læse. Vi får lakridspiber, sagde Karl Emil. 3 hver.
Det er ærgerligt, at du har læst den bog, sagde lille Virgin. Nu finder vi aldrig en krone til den ene og alene stork. Skoleklokken ringede, og børnene løb ind for at skrive i deres hæfter. Da skolen var forbi, fulgtes de tre drenge ned ad gaden. Det var nu ærgerligt med den bog, sagde lille Virgil. Er du helt sikker på, at det var den bog, du læste? Ja, sagde Oscar. Altså, får jeg også tre lakridspiber? Selvfølgelig, sagde Carl Emil. Ja, ellers får du den ene af lille Virgils. Du læser altså for mange dårlige bøger, sagde lille Virgil. Alt for mange dårlige bøger, Oscar. Drengene stod stille og kiggede ind i fru Massens have. Sikke nogle dejlige æbler, sagde Carl Emil. Bare man kunne få lov at smage sådan et par stykker. Se, hvad der går, råbte lille Virgil. En slags stork. Nej, sagde Oscar. Det er altså en gås. Ja, den er nu lidt ligesom en stork, sagde lille Virgil. Måske en lille smule tykkere. Altså, synes du ikke, Carl Emil? Jo, sagde Carl Emil. Hvis det er en gås, den der, er den i hvert fald den mest storkeagtige gås, jeg nogensinde har set. Må ikke den ene alene stork ville gifte sig med den, hvis vi tog den med ned til købmanden, sagde lille Virgil. Ja, måske får vi mere end tre lakridspiber, fordi den er så fed, sagde Carl Emil. Munden kan trække det ene ben ind i maven, sagde lille Virgil. Ellers vil den ene alene stork altså sikkert ikke giftes med den. Jamen, det tror jeg godt, den kan, sagde Oscar. Det synes jeg, jeg kan se på den sådan meget langt ind i maven endda. Hvordan får vi fat i den, sagde Carl Emil. Jeg tror altså ikke, vi kan låne den. Fru Massen ser så gal ud. Ja, hun har også briller, sagde lille Virgil. Hun er sikkert frygtelig gnaven. Nej, den får vi altså ikke lov til at låne. Så stjæler vi den, sagde Oscar. Ej, det må man altså ikke, sagde Carl Emil, og så meget forskrækket ud. Ja, det siger min mor. Man kan komme i fængsel for det. Ja, så låner vi den bare, sagde lille Virgil, uden at fru Massen ser det. Om natten, sagde Oscar. Det sker der ikke noget ved. Der er heller ikke nogen fængsler her i byen, sagde lille Virgil. Har du set nogen? Næh, sagde Carl Emil, men jeg tør altså ikke rigtig være med. Jamen, så låner vi den, mens du sover, sagde lille Virgil. Og bagefter henter vi dig. Jeg skal sove om natten, sagde Carl Emil, så jeg kan blive stor og stærk. Det er du altså allerede, sagde lille Virgil. Du er allerede stor, Carl Emil. Tænk, hvis du bliver større, sagde Oscar, og en nat, det gør altså heller ikke ret meget. Ej, jeg tør altså alligevel ikke, sagde Carl Emil. Tænk, hvis min mor opdager det. Det gør hun altså ikke, sagde Oscar. Du kravler bare ud af vinduet. Ej, jeg slår mig ihjel, hvis jeg kravler ud af vinduet, sagde Carl Emil. Der er altså højt ned. Vi får lakridspiber for det, sagde lille Virgil. Altså måske fem hver. Ej, så tør jeg måske godt lidt, sagde Carl Emil. Men jeg vil altså ikke være med til at låne gåsen. Da det var mørk nat, og hele byen sov, listede Oscar og lille Virgil sig ind i fru Massens have. Tror du, hun kan se os i mørke, når hun har briller, viskede lille Virgil. Det er der nogen, der kan. Ikke fru Massen, viskede Oscar. Jeg kan høre hendes snorke. Hvordan fanger vi den i mørket, spurgte lille Virgil. Ja, ved at sige ligesom en stork, sagde Oscar. Hvordan siger en stork, sagde lille Virgil. Ja, det ved jeg ikke, siger Oscar. Vi prøver så nogle forskellige lyser. Ja, bare den ikke er død, siger lille Virgil. Ja, så får vi den jo aldrig fanget. Drengene kryb gennem mørket hen til et lille skur, der duftede dejligt af blomster i mørket. Nu prøver jeg en lyd, viskede Oscar. Hør nu. Oscar sagde en mærkelig lyd. Den kommer altså ikke, sagde lille Virgil. Prøv en anden lyd. Oscar prøvede en anden lyd. Ej, den er død, siger lille Virgil. Den kommer jo ikke. Det var nok ikke den rigtige lyd, siger Oscar. Jeg kender en til. Oscar prøvede den sidste lyd, han kendte. Nu kommer den, viskede lille Virgil. Den slubrer, når den går. De to drenge kunne se den hvide gås komme ud af døren til skuret. Hvordan får vi den over hækken, viskede lille Virgil. Vi løfter den derover, viskede Oscar. Er der skør, mand, sagde lille Virgil. Den er lige så tyk som fru Massen. Ja, der er nok et hul i hækken, sagde Oscar. Så sagde han lyd igen, og gåsen fulgte efter ham. Drengene fandt et hul i hækken, og gåsen gik fornøjet med dem. Helt hen til, hvor Carl Emil boede. Hvordan vækker man en sovende dreng, spurgte Oscar. Ved at kaste sten på hans vindue, sagde lille Virgil.
Drengene samlede nogle sten op ude på vejen og kastede dem op på Carl Emils vindue. Men Carl Emil, han vågnede ikke. Måske skal man kaste hårdere, sagde lille Vergil. Han kan nok ikke høre det, hvis han drømmer. Oscar fandt en stor sten. Denne her kan man høre, sagde Oscar. Og så kastede han stenen op på ruden. Shing, sagde det meget højt. Men Carl Emil vågnede ikke. Måske tør han slet ikke at vågne for sin mor, sagde lille Vergil. Det var ellers ærgerligt. Jeg ville gerne have set hans nattøj. Hvad nattøj, sagde Oscar. Ja, det er en slags kjole eller sådan noget, sagde lille Vergil. Men man skal vaskes, før man tager det på. Ej, det var da sært, sagde Oscar. Sover han med den på hver nat? Sagde lille Vergil. Ja, det er frygteligt. Han bliver vasket hver aften. En slags bad, tror jeg. Han bruger vist et helt stykke sæbe hver aften, og en 3-4 sæbespåner. Måske kunne vi gå herop tidligt i morgen og prøve at få den at se, når han står op, sagde Oscar. Nu må vi ned til den ene og alene stork. Vi kan ikke vente hele natten på, at han skal vågne. Måske kan han slet ikke vågne, sagde lille Vergil. Med alt det nattøj på. Drengene begyndte at gå ned mod købmandens hus. Gåsen gik lige i hælene på. Da de nåede købmandens hus, kunne de se den ene og alene stork oppe på skorstenen. Jeg tror, skorstenen er blevet mere skæv end i morgen, sagde lille Vergil. Det er da heldigt, at vi fandt en kone til den. Hvordan får vi den der op, sagde Oscar. Jeg tror altså ikke, den kan flyve. Drengene stod og så på gåsen. Ej, du siger altså noget, sagde lille Vergil. Hvordan får vi sådan en tung fugl helt derop? Bare vi havde en stige, sagde Oscar. Måske ville den så gå derop. Vi prøver at lade den stå nede i haven, sagde lille Vergil. Den kan jo heller ikke komme ned og tage uden stige, når de skal finde et andet sted at bo. Den vil jo falde ned og slå sig slemt. Nej, vi binder den til vandpumpen, ellers følger den bare efter os hjem. Og så band drengene gåsen til købmandens vandpumpe og gik hjem. Næste morgen kom Oscar løbende hen til lille Vergil og råbte, skynd dig, kom, hold dig, hvor hun råber, skynd dig. Lille Vergil skyndte sig. Den etbenede hane hoppede op i luften af skræk og tabte en hanefjer. Gok, råbte den efter drengene. Men det hørte de ikke. Da de kom hen til købmandens hus, kunne de høre, at der var en dame, der råbte skrækkelig højt. Det højeste, de nogensinde havde hørt en dame råbe. Det er fru Madsen, sagde lille Vergil. Hun råber højere end slagterens radio. Ej, hør, hvor hun råber. Oj, hvor er det skægt at høre på. Ved siden af købmandens hus stod fru Madsen i natkjole, og oppe på taget sad købmanden med sin violin under armen. Købmanden så meget bange ud. Det er det styggeste, jeg har set og hørt, hylede fru Madsen. Stjæle min Morten Gås midt om natten. Jeg har aldrig set eller hørt noget lignende. Jamen, sagde købmanden, den stod i din have, råbte fru Madsen. Min Morten Gås går ikke selv hen og binder sig fast til din vandpumpe. Du skulle i kashotten, hvis det stod til mig. Hvad er kashotten, viskede lille Vergil til Oscar. Puh, jeg tror, at det er sådan en slags hat, sagde Oscar. Altså, det har jeg læst i en bog. Føj, råbte fru Madsen. Jeg køber aldrig mere så meget som en synål hos dig. Og så tog fru Madsen gåsen Morten under armen og gik hjem. Nøj, hun må være stærk, sagde lille Vergil til købmanden. Og hun råbte lige så højt som slagterens radio. Højere, sagde købmanden. Meget højere. Men jeg forstår altså ikke, hvordan hendes dumme gås er kommet hen i min have. Det går altså over min forstand. Ja, den ene og alene stok er væk, sagde lille Vergil. Den blev nok bange for fru Madsen. Sikkert, sagde købmanden. Men hør, dreng. Hvis I vil gøre mig en tjeneste, skal jeg give jer en lakridspibe hver. Hvad siger I til det? Kun én, sagde Oscar. Okay, to, sagde købmanden. Hvis I vil løbe hen til smeden efter en stige. Til hvad? Sagde lille Vergil. Til at komme ned og tage med, sagde købmanden. Jeg er helt svimmel og tummelumsk. Jamen, hvordan kom du derop, spurgte lille Vergil. Aner det ikke, sagde købmanden.
Det gik så stærkt, at jeg slet ikke lagde mærke til det. Altså, skynd jer lidt hen og hent den stige. Lille Virgil og Oscar skyndte sig hen og hente stigen. Da købmanden var klatret ned, sagde Oscar. Talte du ikke noget om nogle lakridspiber, købmand? Jo, sagde købmanden. Nu skal jeg hente dem. Lad mig lige få lidt luft først. Da drengene gik i skole, sagde Lille Virgil. Jeg vil nu gemme den ene lakridspibe til Karl Emil. Det var jo ikke hans skyld, at den ene alene stork helst ville være alene. Det vidste jeg godt, sagde Oscar. Jeg vidste forresten godt, at den ene alene stork helst ville være alene. Ja, fordi det har jeg læst i en bog. Okay, hvorfor sagde du ikke det i går, spurgte Lille Virgil. Fordi jeg havde glemt det i går, sagde Oscar. Karl Emil holder fødselsdag. I morgen har jeg fødselsdagsselskab, sagde Karl Emil. Med lagkage og sodavand og røde pølser. Åh, det er fordi, jeg har fødselsdag. Fødselsdag, siger Lille Virgil. Hvordan fødselsdag? Fordi at jeg engang er blevet født, sagde Karl Emil. Ja, så har man fødselsdag hver år ved denne tid, altså med gæster og man får gaver. Nøj, sagde Lille Virgil. Får man gaver, fordi man er blevet født? Ja, sagde Karl Emil. Altså, men kun på sin fødselsdag selvfølgelig. Det har jeg altså aldrig prøvet, sagde Lille Virgil. Hvorfor blev du forresten født, Karl Emil? Puh, det ved jeg ikke, sagde Karl Emil. Det er kun min mor, der ved det. Jeg har engang set et føl, der blev født, sagde Oscar. Det kom ud af en anden hest. Ej, hold da op, sagde Lille Virgil. Ud af en anden hest? Ja, sagde Oscar. Hesten tabte lige en lille hest ud af sig, og så var den født. Ej, er vi måske også kommet ud af en hest, sagde Lille Virgil. Det ved jeg faktisk ikke, sagde Oscar. Der er aldrig nogen, der sådan virkelig har ville fortælle mig om det. Altså, jeg er i hvert fald ikke kommet ud af en hest, sagde Karl Emil. Ja, for vi har altså aldrig haft en hest. Men i morgen er det min fødselsdag, og I skal med til den. Hurra, råbte Lille Virgil og Oscar. Skal vi så også have lavkage og sodavand? Jep, sagde Karl Emil. Alt det, I kan spise. Får vi også gaver, sagde Lille Virgil. Nøj, sagde Karl Emil. Det ved jeg faktisk ikke sådan lige rigtigt. Jeg skal sådan lige spørge min mor om det. Men jeg tror altså kun, det er mig, der får dem. Ej, det gør heller ikke noget, sagde Lille Virgil. Måske får du så mange, at der kan blive et par stykker til os også. Næh, sagde Karl Emil. Fødselsdagsgaver må man ikke give bort til andre. Ikke engang sine bedste venner. Men I kunne jo give mig en gave. Det ville jeg blive glad for. Ja, råbte Lille Virgil. Det er en god idé. Altså, hvad for en slags gaver skal det være? Det må I selv om, sagde Karl Emil. I må bare ikke sige, hvad det er, fordi det er altid en hemmelighed. Ej, det er det skæggeste, jeg har hørt, sagde Lille Virgil. At gaver er hemmelige. Ja, sagde Karl Emil. Jeg må først se dem, når jeg pakker dem ud i morgen. Øj, det bliver brandskægt, sagde Lille Virgil. Du kan tro, jeg skal komme med en dejlig, hemmelig gave til dig i morgen. Næste dag, da skolen var forbi, gik Lille Virgil og Oscar hen til Karl Emil. De var blevet friseret begge to for første gang i deres liv. For Karl Emil havde sagt, at hans mor godt kunne lide drenge med friseret hår. De bar begge en pakke under armen og så meget hemmelighedsfulde ud. Hvad har du i din pakke, sagde Oscar. Jeg synes, der er noget, der bumper ind i den. Altså ligesom et dyr. Det er en hemmelighed, sagde Lille Virgil. Ingen får det at vide, før min ven Karl Emil lukker kassen op. Heller ikke min, sagde Oscar. Den er lige så hemmelig som din. Det tror jeg altså ikke, sagde Lille Virgin. Min er den hemmeligste, der nogensinde er set. Det er altså ikke rigtigt, sagde Oscar. Min er hemmeligere end din. Ej, sikke noget frøvl, sagde Lille Virgin. Du skal ikke komme her og fortælle mig den slags. Og din er bare en skrubtusse, sagde Oscar. Skrubtusser er ikke hemmelige. Og det er noget pjat, sagde Lille Virgil. Hvordan ved du, om det er en skrubtusse? Ej, jeg kan altså høre det, sagde Oscar. Det lyder så blævre, når du ryster med kassen. Lille Virgil blev så gal, at han rev huen af hovedet på Oscar og smed den på vejen. Du skal altså ikke rive min hue af, bare fordi jeg godt ved, hvad du har i kassen, sagde Oscar. Og så rev han huen af Lille Virgil og smed den ved siden af sin egen. Nøj, råbte Lille Virgil. Og lidt efter lå begge drenge i grøften og hev og sled i hinanden. De var så gale, at de slet ikke opdagede slagteren, der kom ridende på geden Moses. Jamen dog, råbte slagteren, hvad ser jeg? To gale slagsbrødre.
og så lå han så højt, at han faldt ned af geden Moses. Så du det, sagde lille Virgil, som var ved at rykke det ene øre af Oscar. Så du, at slagteren faldt ned af geden Moses? For det så skægt ud. Drengene holdt op med at slås og så op på vejen, hvor slagteren lå og holdt sig på maven af grin. Sådan et par slagsbrødre råbte slagteren og grinede videre, som om han slet ikke var faldet af geden. Ja, det er godt med et restligt slagsmål i ny og næ. Ja, det er altså ikke i ny og næ, sagde Oscar. Vi har vel lov til at slås, når vi bliver gale. råbte slagteren og kravlede op på geden, mens han tørrede sig over panden med hånden, for han var kommet til at svede af at læ så meget. Hvad har I kasserne der, om jeg må spørge? Det er en hemmelighed, sagde lille Virgil. Ikke også, Oscar? Jo, sagde Oscar. Det vil vi ikke sige. Ja, sjovt, så det nu ud, sagde slagteren. Nå, jamen, mor jeg godt, drenge. Og så red han ind mod byen, mens han sagde, hele tiden. Ja, det gør altså ikke noget, at du ved, hvad der er i min kasse, sagde lille Virgil. Du må bare ikke sige det til nogen. Nej, sagde Oscar. Du må også godt få at vide, hvad der er i min kasse. Ja, yeah, sagde lille Virgil og så glad ud. Ej, det vil jeg altså meget gerne vide, Oscar. Der er ingenting i den, sagde Oscar. Er der ingenting i den? Sagde lille Virgil og så helt forskrækket ud. Jamen, man kan da ikke give nogen en gave, der ingenting er. Jo, sagde Oscar. For det, der er i min kasse, er i virkeligheden bare usynligt. Nøj, sagde lille Virgil. Så hemmeligt, at det er helt usynligt. Netop, sagde Oscar. Den hemmeligste af alle gaver. Ja, sagde lille Virgil. Du er dygtig til at finde på hemmelige gaver, Oscar. Ja, sagde Oscar og så lidt vigtigt ud. Jeg har også ligget hele natten og brugt min hjerne. Drengene samlede deres huer op for vejen, satte den på hovederne og gik hen til Karl Emils hus. Karl Emils mor lukkede døren op til dem. Goddag, sagde hun. Velkommen. Men hvordan er det dog, I ser ud? Altså, du milde kineser. Har I været op og slås? Sagde lille Virgil. Vi mødte en vild tyr. En stor vild en, og som væltede os. Ikke også, Oscar? Jo, sagde Oscar. Altså, mægtig vild. Den stangede os helt ind på en mark. Ja, sagde lille Virgil. Og den løber os ind i slagterens butik. Jamen, du godeste, sagde Karl Emils mor. Det var da forfærdeligt. Slå den noget i stykker? Ja, sagde lille Virgil. Jeg tror, at den smadrer nogle ruder. Altså sådan nogle små nogen i hvert fald. Jamen, så må vi da have bud efter smeden i en fart, sagde Karl Emils mor. Den tyr må da fanges, før den anretter mere skade. Jamen, den er vist fanget, sagde Oscar. Og jeg synes, det så ud, som om den er blevet fanget, da den løb ind i slagterens butik. Ja, altså, den kom i så hvert fald ikke ud igen, mens vi lå ude på marken. Åh, gjorde det da ikke ondt, sagde Karl Emils mor. Fik I ingen skrammer? Masser, sagde Oscar, inde under tøjet. Nå, sagde Karl Emils mor, det var da godt, at det ikke gik værre. Tør I nu fødderne af på måtten mange gange, og kom så ind i stuen og hils på fødselsdagsbarnet. På hvad for net, sagde lille Virgil. Ja, på Karl Emil, sagde Karl Emils mor. I ved da nok, at han er fødselsdagsbarn i dag. Altså, vi har fået at vide, at han har fødselsdag, og at han skal have hemmelige gaver, sagde lille Virgil. Altså, men vi har ikke hørt noget om det der med barnet der. Ej, det kan være, sagde Karl Emils mor. Drengene tørrede fødderne af på måtten 10 gange hver og gik så ind i Karl Emils stue. Næh, sagde Karl Emil. Kommer I allerede? Ja, sagde lille Virgil. Og vi har de gaver med, som du snakkede om. En hver, sagde Oscar. Og min er den hemmeligste. Ja, det er altså rigtigt nok, siger lille Virgil. Og Oscar har slet ikke sovet i nat, fordi han har tænkt på den gave. Jamen, det er da skrækkeligt, sagde Karl Emils mor. Ja, så må du da være forfærdelig søvnig. Næh, sagde Oscar. Jeg sover alligevel aldrig om natten. Jamen, det er da frygteligt, sagde Karl Emils mor. Emil sover 9 timer hver nat. Ja, han har også nattøj, siger lille Virgil. Men Oscar og mig, vi vil altså ikke vaskes hver aften. Nå, sagde Karl Emils mor. Nej, det kan så godt være. Må jeg lukke pakkerne op, sagde Karl Emil. Ja, sagde lille Virgil. Oscars sidst. Karl Emil pakkede lille Virgils gave op. Næh, sagde han. Sådan en har jeg altid ønsket mig. Min mor siger, at det er noget griseri at have en.
Må jeg se den dejlige gave, sagde Karl Emils mor. Den ser spændende. Mere, sagde Karl Emils mor ikke. Da hun så skrubthusen, løb hun ud i køkkenet med et højt vræl. Åh, sikke hurtigt din mor skulle løbe køkkenet, sagde lille Virgil. Hun kan løbe mægtig stærkt, din mor. Stærkere end den tyr, vi mødte på vejen. Ja, det må være, fordi det er min fødselsdag, sagde Karl Emil. Hun plejer slet ikke at løbe. Nu skal du pakke min gave op, sagde Oscar. Karl Emil pakkede Oscars gave op. Da han havde taget låget af, stod han lidt og kiggede ned i kassen. Du har vist glemt at putte gaven i, sagde han. Jeg synes altså ikke, jeg kan se noget nede i kassen. Ha, sagde Oscar, og så meget lykkelig ud. Der er skam noget i kassen. Jeg synes altså ikke, jeg kan se noget dernede, sagde Karl Emil. Det er fordi gaven er usynlig, råbte Oscar og lignede den lykkeligste dreng i verden. Det er et usynligt æble. Nøj, sagde lille Virgil og stirrede ned i kassen. Han var helt grøn i hovedet af misundelse. Kan et usynligt æble spises, spurgte Karl Emil. Ja, selvfølgelig, sagde Oscar, men jeg ved altså ikke helt, hvordan det smager. Karl Emil tog en bid af det usynlige æble og tykkede lidt på det. Ej, jeg synes altså ikke, det rigtig smager noget, sagde han. Det smager lidt af luft, tror jeg. Ja, du skal nok tage et par bidder mere, sagde lille Virgil. Der er sikkert ikke ret meget saft i skrænden. Da Karl Emils mor stak hovedet ind ad døren for at se, om den vemmelige tusse var pakket ind igen, så hun sin søn, fødselsdagsbarnet, stå der med den ene hånd løftet på en mærkelig måde, mens han tykkede og gnaskede på noget. Lidt efter løftede han hånden op til munden, og hun syntes det så ud, som om han bed i den bare luft. Så tykkede han igen meget højt, næsten som en dreng, der spiser et æble. Hvad gør du der, spurgte hun. Altså, jeg synes, det ser ud, som om du står og tykker på noget. Ja, et usynligt æble, sagde Karl Emil. Jeg har fået det af min ven, Oscar. Karl Emils mor lukkede døren med et mægtigt brag. Nøj, sagde lille Virgil. Nøj, hvor er din mor skæg. Hun gør så mange skægge ting. Det bliver en dejlig fødselsdag, som Karl Emils mor kunne huske mange år efter. Først spiste Oscar hele lagkagen med et af lysene, og lille Virgil drak 8 sodavand. Han fik så ondt i maven, at han måtte ligge på gulvet, mens de andre spiste færdigt. Bagefter legede de med skrubthusen på gulvtæppet og prøvede at give den en rød pølse. Karl Emils mor var mægtig skæg hele tiden. Hun råbte og skreg noget, som de ikke kunne forstå, når hun så tusen på gulvtæppet. Kan din mor tale tysk? Spurgte lille Virgil. Det ved jeg ikke, sagde Karl Emil, at hun plejer altså ikke at gøre det så højt i hvert fald. Da tusen havde gjort noget på gulvtæppet, som drengene ikke kunne blive enige om, hvad var, sagde Karl Emils mor, at de skulle gå ud og lege og tage skrubthusen med. Udenfor var det regnvejr. Drengene gravede en kanal i græsplænen, en stor kanal, som de fyldte med vand fra vandslangen. Da de var blevet trætte af det, kravlede de op på taget og prøvede at komme ned til skorstenen. Den var meget sort, og Oscar sad fast i den i over en halv time. De klatrede også op i Karl Emils mors blommetræ, og lille Virgil brækkede en gren og faldt ned og fik næseblod. Til sidst kom Karl Emils far hjem. Han blev helt rød i hovedet, da han faldt i kanalen og fik mudder på sin lyseblå frakke. Han sagde, at nu skulle Karl Emil i seng. Øj, sagde lille Virgil, må vi blive her og se hans nattøj? Nej, råbte Karl Emils mor. Nej, råbte Karl Emils far. I bliver nødt til at gå hjem nu. Karl Emils mor har fået hovedpine. Det var trist, sagde Oscar, men vi kunne jo stå herude i haven og se det, når han stiller sig i vindueskarmen. Nej, skreg Karl Emils mor. Nå, sagde lille Virgil, så må vi hellere gå hjem. Det har altså været en skæg fødselsdag, fru Karl Emil. Nej, skreg Karl Emils mor. Nå, sagde lille Virgil. Vi kommer igen næste gang, Karl Emil har fødselsdag, så bliver det måske endnu sjovere. Nej, råbte Karl Emils mor. Karl Emil holder ikke fødselsdag mere. Det var da mærkeligt, sagde lille Virgil, da han og Oscar gik hjem af vejen. Hvorfor må han ikke have fødselsdag mere? Det ved jeg ikke, sagde Oscar. Men jeg tror, jeg vil holde en om nogle dage. Altså med sådan en lavkage eller to. Det er bare en skam, at min mor ikke er så skæg som Karl Emils. En gemt skat. En dag havde Karl Emil fået nye bukser. Bukserne var røde med blå striber.
Hvordan får man fat i sådan et par dejlige bukser, spurgte lille Virgil. Det er det pæneste par bukser, jeg nogensinde har set. De er pænere end smedens søndagsbukser. Man får dem af sin moster i Smalleby, sagde Karl Emil. Jeg har jo ikke nogen moster, sagde lille Virgil. Jeg er i hvert fald ikke i Smalleby. Ja, så må du se at få dig en, sagde Karl Emil. Det er nogle dejlige bukser, kan du tro. De har mange lommer, sagde lille Virgil. Hvor mange lommer har de, Karl Emil? 5, sagde Karl Emil. Der var en seddel i en af dem. En skatteseddel. En skatteseddel, sagde Oscar. Hvordan en skatteseddel? Ja, en til at finde skatte efter, sagde Karl Emil. Altså, jeg har læst i en bog om en skat, sagde Oscar. Om en mand, der fandt en skat i jorden. Der stod i den bog, at han fandt skatten, fordi han var så god. Ja, der står altså ikke noget om den på den her seddel, sagde Karl Emil. Der står kun, hvor der er en skat. Ja, har manden i bogen gravet og gravet i mange dage efter en skat, sagde Oscar. I en eller tre dage gravede han, og han fandt den, fordi han var meget god og meget venlig. Det står der altså ikke noget på min seddel om, sagde Karl Emil. Der står bare om en skat, men ikke noget om at grave og være god. Hvad for en skat må det er, spurgte Karl Emil. Bare en ganske almindelig skat. Altså en, der er gemt. Nøj, sagde lille Virgil. En, der er gemt? Altså sådan et gemt skat, det har jeg vist aldrig hørt om. Nej, sagde Karl Emil. Men det står der. Der står en gemt skat. Hvor sådan en skat er gemt, sagde Oscar. I bjerget, sagde Karl Emil. Ej, men der er altså ikke nogen bjerg her, sagde Oscar. Jeg har aldrig set et bjerg, altså lige her i nærheden. Det er vist kun i Paris og i Arabien, man har bjerge. Ja, også i Rusland, sagde lille Virgil. Ja, og på Fyn. Ej, ikke på Fyn, sagde Karl Emil. De har rotter på Fyn, men altså ikke nogen bjerge. Ej, det passer altså ikke, sagde lille Virgil. Jeg har selv set et lille bjerg engang, da jeg rejste over Fyn. Jeg er sådan et lille spidstet. Står der virkelig ikke, hvor bjerget med den gemte skat er, spurgte Oscar. Sagde Karl Emil. Der står bare om en skat. Ja, I må selv se det. Oscar og lille Virgil læste sedlen. Ja, det gør der også, sagde lille Virgil. Må du ikke kunne tænke dig at sælge den seddel, Karl Emil? Nej, sagde Karl Emil. Jeg spørger lige min mor først. Det er hende, der bestemmer, om jeg må sælge mine sedler. Nå, sagde lille Virgil. Ja, det var da en skam. Men næste dag kom Karl Emil hen til lille Virgil og sagde, at han gerne måtte sælge den seddel for sin mor. Han sagde, at hans mor var ligeglad med den seddel. Hun siger, at det er noget frøvl, det der står på den seddel, sagde Karl Emil. Altså sådan nogle sedler er der i alle bukser, siger hun. Det er der altså ikke i mine, sagde lille Virgil. Sagde din mor virkelig, at der var skattesedler i alle bukser? Sagde Karl Emil. Hun sagde, at det var noget sludder, det der stod på den. Det er altså mærkeligt, sagde lille Virgil. Jeg har haft masser af bukser, men aldrig nogen med sådan en seddel. Er du sikker på, at du gerne må sælge den for din mor? Helt sikker, sagde Karl Emil. Hun sagde, at jeg skulle smide den væk. Ja, så er det vist rigtigt nok, sagde lille Virgil. Ja, hvad skal du have for sådan en skatteseddel? Det ved jeg ikke rigtigt, sagde Karl Emil. En lakridspibe eller to måske? Det var trist, sagde lille Virgil. Jeg har desværre ikke nogen lakridspiber. Men du må få noget af skatten, når vi finder den. Det vil jeg gerne, sagde Karl Emil. Lille Virgil fik sedlen. Stod der ikke noget om guld, sagde Oscar. Sagde lille Virgil. Der står kun, at der er en skat i et bjerg, man selv må om. Der står smakodak, sagde Karl Emil. Der står, at man skal sige smakodak. Ja, sagde lille Virgil. Der står, at man skal sige smakodak, når man kommer til bjerget. Ja, ellers så får man altså ikke den gemte skat. Hvad betyder det, sagde Oscar. Ja, det er der ingen, der ved, sagde lille Virgil. Det er bare noget, man skal sige, hvis man skal have den skat. Min mor siger, at smakodak er noget frøvl, sagde Karl Emil. Ja, selvom det lyder rart. Når vi er færdige med skolen, går vi alle sammen ud og finder et bjerg, sagde lille Virgil. Jeg er spændt på at se sådan en gemt skat. Da drengene den eftermiddag gik ud af den støvede landevej for at finde det bjerg, fortalte Oscar de to andre, at han havde læst et sted i en bog, at der var bjergboer i nærheden af alle bjerge. Hvad er en bjergbo, sagde lille Virgil. Ja, det er en slags mennesker, der bor, når man kommer ud i bjergene, sagde Oscar. Og bare vi får sådan nogen at se, sagde lille Virgil. Det kunne jeg altså godt tænke mig. Er de farlige, sagde Karl Emil. Ja, det stod der altså ikke noget om, sagde Oscar. Der stod bare, de boede der.
Det er nok dem, der gemmer skatten, sagde lille Virgil. Bare, vi møder nogen. Drengene traskede videre. Det var en varm dag, og der var fyldt af fluer i luften. Karl Emil fik en af dem i det ene øre. Hey, råbte han. Det kilder så dejligt. Det skulle I også prøve. Oscar og lille Virgil prøvede at få en flue ind i øret, men det var altså sværere, end det så ud til. Det er nok kun sådan nogle ører som Karl Emils, der kommer fluer ind i, sagde lille Virgil. Vores er nok for snavset, Oscar. Se der, sagde Oscar stanset. Sikke en masse dejlig græs, der er på marken her. Jamen, man kunne bygge sig en hel hule af alt det græs. Drengene gik ind på marken for at samle de en lille bunke, som de kravlede ned i, så kun deres hoveder stak op. Skal vi ikke lave en stor græsbunke ude på vejen, sagde lille Virgil, så bilerne ikke kan komme forbi? Jo, sagde de to andre. Det var en god idé. Og så samlede drengene en masse græs sammen ude på vejen. Tænk, hvis vi kan lave en græsbunke, der er så stor, at den kan standse en hel bil, sagde Karl Emil. En helt stor, levende bil. Bil er altså ikke levende, sagde Oscar. Jo, sagde Karl Emil, de kører sig selv. Nej, sagde Oscar, man skal altså starte motoren først. Nu kommer der en, råbte lille Virgil. Ja, råbte Oscar, vi gemmer os ude på marken. Ud af en stor stykke støvsky kom en rutebil med en masse mennesker kørende. Den kom nærmere og nærmere. Nøj, hvor er det skægt, råbte lille Virgil. Da rutebilen kom til græsbunken, standsede den, og alle de mennesker, der var i den, myldrede ud på vejen. Hvordan i alverden er den store græsbunke kommet her, råbte en mand. Det er da mærkeligt. Det er måske vinden, der har blæst græsset sammen, sagde en dame. Det kan ikke være vinden, sagde en mand med et rødt halsterklæde. Ja, det har jo ikke været blæsevejr i flere dage. Jo, sagde damen, det blæste lidt i søndags. Jamen, det er jo 4 dage siden, sagde manden med halsterklæde. Så længe kan græsbunker ikke ligge på vejen. Nøj, hvor er de dumme, viskede lille Virgil. Shhh, viskede Oscar. Pas på, de ikke hører os. Hvordan skal vi nu komme videre, sagde en gammel dame. Jeg skal altså besøge min datter. Hun bliver frygtelig ked af det, hvis jeg ikke kommer. Ja, råbte alle de mennesker, som stod rundt om rutebilen. Hvordan skal vi nu komme videre? Det er jo et helt bjerg. Hørte I det, viskede Karl Emil. De sagde, det var et bjerg. Og så rejste han sig op. Smakodak, hylede han alt, hvad han kunne. Er du rigtig klog, viskede Oscar og trak Karl Emil i benene, så han væltede omkring i græsset. De opdager os jo bare. Jamen, sagde Karl Emil, hørte I ikke, de sagde, at det var et helt bjerg? Jo, viskede Oscar. Men det der har vi jo selv lavet. Altså, dem man selv laver, de gælder altså ikke. Henne ved rutebilen sagde en mand. Hvad var det? Jeg synes, jeg hørte noget. Ja, sagde den gamle dame. Det lød som en, der grinede. Nej, sagde manden med halserklæde. Det lød nærmere som en, der råbte om hjælp. Jeg synes nu, det lød som en ko, der brølede, sagde en dame med en taske i hånden. Eller som en tyr, sagde en skaldet mand. Hvad, råbte de alle sammen. Er han vild tyr? Og så styrte de ind i rutebilen. De skubbede og masede, så den gamle dame tabte sin hat. Lad os komme væk, råbte de, og det i en fart. Og så vendte rutebilen og kørte i fuld fart samme vej, som den var kommet. Lille Virgil og Oscar og Karl Emil grinede, så de ikke kunne rejse sig op. Hørte I det, grinede lille Virgil. De troede, du var en vild tyr, Karl Emil. Og så holdt de sig på maverne for ikke at blive syge. Jamen, sagde Karl Emil, hørte I ikke, de sagde, at det var et bjerg? Jeg tror altså ikke, der er skatte i græsbjerg, sagde Oscar. Altså, det har jeg aldrig læst om. Ej, sagde lille Virgil. Altså, vi har heller ikke set nogen bjergboere. Ja, vi kunne jo prøve at se efter alligevel, sagde Karl Emil. Det sker der da ikke noget ved. Kom nu. Drengene gik over til græsbunken. Vi graver bare lidt i den, sagde Karl Emil, og råber smakodak. Men selvom drengene gravede hele græsbunken igennem, og selvom Karl Emil råbte smakodak, fandt de altså ikke andet end græs. Ja, det var nok det, jeg sagde. Der er altså ikke skatte i græsbjerge, sagde Oscar. I græsbjerge finder man kun græs. Ja, det er heller ikke noget bjerg mere, sagde lille Virgil. Altså, bjerget er jo blevet til en stor pandekage. Kom, sagde Oscar. Vi går ud og finder et ordentligt bjerg, altså sådan et bjerg af rigtig jord. Øj, sagde lille Virgil, vi kan gå op i bakkerne. Det kan være, at en af bakkerne er et bjerg.
Det syntes de andre var en god idé. Da drengene kom op i bakkerne, var det første, de fik øje på, en broget ko. Den lå og tykkede drøv på en bakkeskråning. Må det er den, der er skatten, sagde Karl Emil. Ej, sagde Oscar, dyr kan altså ikke være skatte. Hvordan ved du det? Sagde Karl Emil. Det står der da ikke noget om på sadlen. Nej, sagde lille Virgil, den ko er en dejlig skat. Vi råber bare smakodak. Men selvom lille Virgil råbte smakodak, kunne han ikke rokke koen ud af stedet. Lige meget hvor hårdt han trak den i hornene. Koen blev blot ved med at tykke. Det er også lige meget, sagde lille Virgil. Vi finder nok noget, der er bedre. Sådan en ko er vist temmelig kedelig. Drengene gik lidt rundt mellem bakkerne. De fandt nogle brombærbuske og spiste en masse brombær. Men skatte, det fandt de altså ikke noget af, selvom de råbte smakodak rigtig mange gange. Hvis vi nu gravede lidt i jorden, sagde Oscar, kunne det jo være, vi fandt den. Ja, sagde Karl Emil. Men hvor skal vi grave? Her er så meget jord. Her, sagde lille Virgil. Vi graver lige her, hvor vi står. Og så begyndte de. Lille Virgil brugte sin træsko til at grave med, og Oscar brugte en kæp. Karl Emil gravede ikke ret meget. Han sagde, at han var bedre til at råbe smakodak end til at grave. Der ligger noget her, råbte lille Virgil. En skat! Smakodak, råbte Karl Emil. Åh, det er jo bare en hvid sten, sagde Oscar. Hvide sten kan altså ikke være skatte. Jo, sagde lille Virgil, det kan du lige regne med. Dem kan man godt gå rundt med i lommen. Øv, sagde Oscar. De skattesten, man finder, de er guld. Drengene gravede videre. Hurra, råbte lille Virgil. En skat mere. Smakodak, råbte Karl Emil. Det er jo bare en gammel kniv, sagde Oscar. Skatte kan altså ikke være gamle. Jo, sagde lille Virgil. Alle skatte er gamle. Og så puttede han den gamle rustne kniv ned til stenen. Lidt efter stødte lille Virgil på noget hårdt med sin træsko. Hurra, råbte han. Sikke en bunke skatte, man kan finde i de her bjerge. Det var godt, du fandt den seddel, Karl Emil. Drengene gravede den hårde ting op. Jamen, sagde Oscar, det er jo bare en gammel potte. Hurra, råbte lille Virgil. Tre skatte på en dag. Ej, det er altså ligesom i eventyrene. Og man behøver slet ikke de der bjergboere der. Øv, sagde Oscar. Ordentlige skatte, det er altså af guld eller sølv. Det kan du selv være, sagde lille Virgil. Ordentlige skatte er nogen, man kan have i lommen eller under sin seng. Da drengene kom tilbage til byen, sad købmanden i sit vindue. Nå, sagde han. Hvad har I så lavet i dag? Fundet gemte skatte, sagde lille Virgil. Ja, sagde købmanden. Sådan nogle leder alle mennesker efter. Men der er ikke ret mange, der finder dem. Vi har fundet tre, sagde Karl Emil. Og så viste de købmanden, hvad de havde fundet. Ej, I har været heldige, sagde købmanden. Sådan nogle skatte er der altså ikke ret mange, der finder. De fleste mennesker tror, at skatte er guld. Oscar sagde ikke noget. Men da de kom hjem til lille Virgil, sagde Oscar. Du, lille Virgil, jeg tror godt, jeg vil låne en af dine skatte. Du må altså godt få en, sagde lille Virgil. I må få en hver. Så fik Oscar den hvide sten og Karl Emil den rustne kniv. Sådan en hvid sten er altså slet ikke dårlig at have i lommen, sagde Oscar. Man kan jo gå og gnide på den. Ja, sagde lille Virgil. Men den bedste skat var nu alligevel på den. Den kan man have stående under sin seng. Hvor har du været, sagde Karl Emils mor, da Karl Emil kom hjem. Du kommer sent. Jeg har været ude i bjergene, sagde Karl Emil. Vi fandt tre gemte skatte. Der er altså ingen bjerge her i landet, sagde Karl Emils mor. Og gemte skatte, de findes altså kun i eventyrene. Nå, sagde Karl Emil, men vi fandt dem altså nu alligevel. Dragen. En dag kom Oscar i skole og fortalte, at han havde set en drage nede i bakkerne ved den gamle vandmølle. Den stod bed i møllen og så frygtelig ud. Hvad er en drage, spurgte lille Virgil. Ved du engang, hvad en drage er, sagde Oscar. Har I hørt det? Lille Virgil ved ikke engang, hvad en drage er. Og alle børnene lå, fordi lille Virgil ikke vidste, hvad en drage var. En drage, sagde Oscar. Det er det frygteligste af alle uhyre. Der blev stille mellem børnene. Et uhyre, sagde lille Virgil. Altså,
Sådan et med to hoveder? Nej, sagde Oscar med dyb og højtidlig stemme. Fire hoveder. Det ene større end det andet. Og otte ben, der vender hver sin vej. Otte ben, sagde alle børnene. Ja, netop, sagde Oscar. Samtlige otte ben. Jamen, hvad for en vej går sådan en drage, spurgte lille Virgil. Den går da alle vejene, selvfølgelig, sagde Oscar. Nøj, hold da op, sagde lille Virgil. Den er skæg. Sådan en kunne jeg altså godt tænke mig at se. Er du tosset, mand, sagde Oscar. Den er altså farlig. Farligere end en hest. En hest er da ikke farlig, sagde lille Virgil. Farligere end en hval, sagde Oscar. Ja, farligere end løve. Ja, netop. Tusind gange så farlig som en løve. Jamen, så du alle dens otte ben, spurgte lille Virgil. Ja, det tror jeg nok, sagde Oscar. Jeg så i hvert fald de syv af dem. Den har nok tabt det ene af dem i kamp, sagde lille Virgil. Blødte den ikke? Jamen, måske er det en sådan sjælden en, sagde Carl Emil. Altså, en sjælden en med kun syv ben. Hvad gjorde den, da du så den? Den tissede, sagde Oscar. Skoleklokken ringede, og den rødhårede lærer råbte til børnene, at de skulle komme ind i klassen. Ha, sagde lille Virgil. Den er skæg. Nej, sagde Oscar. Farlig, altså værre end en hval. Da børnene havde fået sig anbragt i klassen, spurgte den rødhårede lærer Oscar, hvorfor han ikke havde været i skole i to dage. Ja, han havde været ude og lede efter dragen, sagde Carl Emil. Efter hvad? Råbte læreren. Dragen, sagde Emil. Den manglede det ene ben. Altså ikke noget vrøvl, sagde læreren. Altså, drager eksisterer jo ikke. Nej, sagde lille Virgil, men den gjorde den altså nede ved møllen. Ej, nu tiger I altså stille, sagde en rødhåret lærer, og så meget vred ud. Oscar skal sidde efter i dag, fordi han ikke passer sin faste skolegang. Det er nedbrydende for moralen at udeblive fra undervisningen. Jeg vil ikke høre mere vrøvl om drager. Og derved blev det. Oscar måtte blive i skolen en halv time længere end de andre børn. Men da han gik hjem med bøgerne i sin hue, mødte han lille Virgil, som stod bag købmandens butik og spiste gule blommer. Tag lige og vis mig, hvor du så den drage, sagde lille Virgil. Jeg kunne altså godt tænke mig at se sådan en skæg fyr. Det er alt for farligt, sagde Oscar. Den æder os begge to. Nej, sagde Virgil, den spiser kun prinsesser. Det har jeg lige læst i en bog om drager. Kun prinsesser og ild. Sæt den nu tager fejl, sagde Oscar. Sæt den nu tror, at vi er prinsesser. Vi tager Carl Emil med, sagde lille Virgil. Han ligner i hvert fald ikke nogen prinsesse. Og så blev drengene enige om at jage dragen sammen med Carl Emil og gik hen for at hente ham. Carl Emil sad på trappen og var ved at slibe sin træsabel. Vil du med ud og fange en drage, spurgte Oscar. Jeg tør ikke, sagde Carl Emil. Åh, sagde lille Virgil. Den er altså ikke farligere end en hval. Du kan tage din sabel med dig og slå den i hovedet, hvis den begynder at æde nogen af os. Hvor stor var den, du så, spurgte Carl Emil. Ja, spurgte Oscar, altså. Derfra, hvor jeg stod, så den ud til at være på størrelse med slagterens ged. Den så nu heller ikke så forfærdeligt farlig ud, altså. Ikke derfra, hvor jeg så den i hvert fald. Måske lidt mindre end en hval. Jeg tager en snor med til at binde den med, hvis vi kan fange den levende, sagde Carl Emil. Han gik ind i sin mors køkken og hentede en lang snor. Hvor skulle der hen, spurgte hans mor, da drengene hoppede over havelågen. Ud og fange dragen, råbte Carl Emil. Ja, du kommer altså hjem til spistid, ellers får du ingen mad, sagde hans mor. Drengene gik ned forbi smedens have. Hvor skal så nogle dovne drenge hen, spurgte den store sorte mand smed. Ud og fange dragen, sagde drengene. Den er nede ved den gamle mølle. Dragen, sagde smeden. Ja, den er god. Ja, det er den bedste, jeg har hørt til dato. Tror så nogle småfyre, at de kan fange en drage? Og smeden brølede af latter, mens han rev sig i sit sorte skæg. Drengene listede forsigtigt ned mod møllen. Der var ikke nogen drager at se. De lagde sig på lur i en vild stikkelsbærbusk og spiste nogle af de sure stikkelsbær, mens de ventede på, at drengene skulle komme frem. Tror du ikke, vi skulle have taget smeden med? Spurgte Carl Emil. Altså, måske er den farligere, end vi sådan umiddelbart regner med. Tror du, at en drage kan klare sig mod tre mand? Sagde lille Virgil. Du må jo være tossemand. Tre mand med svær og snor er nok til at gøre en drage helt vild af skræk. Måske løber den sin vej, når den ser os, sagde Oscar. Ja, det ville være ærgerligt, hvis den løb fra os. Solen begyndte at gå ned, og Carl Emil sagde, at han frøs. Til sidst sagde han, at nu ville han altså hjem og spise.
Pludselig så Oscar noget, der bevægede sig bag den gamle mølles store, frynede hjul. Noget rødt, sagde han. Drengene stirrede på møllen, men kunne ingenting se. Var den også rød sidst, da du så den, spurgte lille Virgil. Det tror jeg nok, sagde Oscar. Eller også var den blå. Altså, jeg kan ikke helt huske det. Vist lidt rød. Ja, drager kan måske skifte farve, sagde Karl Emil. Eller måske er der flere. Lidt efter gik solen ned bag byen, og alle drengene begyndte at fryse. Karl Emil sagde, at nu blev han altså nødt til at gå hjem, ellers fik han ingen aftensmad. Ja, vi kunne jo gå ned til møllen først, sagde lille Virgil. Måske ligger den og sover omme bag møllehjulet. Forsigtigt listede først lille Virgil, så Oscar, og så til sidst Karl Emil ned mod møllen. Nede ved møllen var der stille og tomt. En lille fisk slog i dammen med halen, og nogle fugle sad og sang rundt om i de gamle træer. Op i byen galede bærens etbenede hane. Der er ingen, sagde lille Virgil skuffet. Måske bor den et andet sted. Har du set den andre steder, Oscar? Men det mente Oscar altså ikke, han havde. Nej, sagde Karl Emil, der er altså ingen drager. Men det var der. Omme bag møllehjulet lå en lille fed drage og sov i det lange græs. Lille Virgil så den først. Der er den, sagde han. Pas på, I ikke vækker den. Jamen, den har altså kun to hoveder, sagde Karl Emil, som stod i nogen afstand for uhyret. Jamen, måske er det bare slet ikke den rigtige. Og den har altså kun fem ben, sagde lille Virgil. Men skæg, det er den altså nu alligevel. Måske ligger den over på nogen af benene, foreslog Oscar. Ja, den har jo sådan en stor mave. Vi må hellere binde den, sagde lille Virgil, mens den sover. Hvad for et af hovederne skal man binde snoren om, spurgte Karl Emil. Det der er nærmest selvfølgelig, sagde lille Virgil. Hvem binder den, spurgte Karl Emil, mens han gav nogle små nervøse hop. Ja, jeg gør det altså i hvert fald ikke. De stod lidt og så på den sovende drage med den store mave. Jeg henter smeden, sagde Oscar. Så kan I passe på dragen imens. Jeg tør godt, sagde lille Virgil. Giv mig snoren. Lille Virgil kravlede hen til dragen. Pøj, hvor den lugtede, viskede han. Lidt efter var dragen bundet. Nu vækker vi den, sagde Oscar, mens han gik nogle skridt baglæns. Vund op, drage! Snork, lød det fra dragen. Snork, snork. Prøv at stikke den med sablen, foreslog lille Virgil. Prik den i maven. Karl Emil prikkede forsigtigt dragen i maven. Pøv, sagde dragen og vågnede. Først så den helt forvildet ud, men da den så drengene, sprang den op for at æde dem. Tag den med ro, drage, sagde lille Virgil. Ja, vi har altså svær med, og dit ene hoved, det er altså bundet. Den har syv ben, sagde Oscar. Sagde jeg det ikke nok, lille Virgil? Sagde jeg ikke nok, at den drage, jeg så, den havde syv ben? Puh, hvor den lugter, sagde Karl Emil henne fra et træ, hvor han havde anbragt sig på en af de nederste grene. Vi bliver altså nødt til at vaske den, når vi kommer hjem. Ellers får vi altså ikke lov til at beholde den. Kom, drage, nu går vi hjem, sagde lille Virgil og trak i snoren. Men dragen strittede imod. Den ville altså ikke med hjem. Hjælp med at trække den, sagde lille Virgil. Ja, ellers får vi den aldrig flyttet. Alle drengene trak i snoren, men dragen flyttede sig ikke en tomme. Hvis vi bliver ved med at trække, så kvæler vi den altså, sagde Oscar. Skidt med det, sagde lille Virgil. Hvad tror du, drager har to hoveder for? Hvis det ene bliver kvalt, ja, så bruger den da bare det andet. Prøv at stikke den lidt bagi, sagde Oscar. Ja, det kan være, den flytter sig så. Hvor bagi, spurgte Karl Emil. Den er jo lige den over det hele. Ja, måske kan den ingen steder gå hen, når alle benene vender forskellige veje, sagde lille Virgil. Øj, hvor er den altså skæg at se på. Med et grønt begyndte dragen at gå af sig selv. Nu går den, skreg Karl Emil. Øj, hvor ser det altså skægt ud. Ganske langsomt fulgte dragen efter drengene. Må en drager ikke kan gå hurtigere, sagde lille Virgil. Det var jo flere timer, inden vi når hjem. Måske var det bedre at lade den løbe lidt, sagde Karl Emil. Ja, det er sikkert dyrt at fodre sådan en drager. Prinsesser, sagde lille Virgil. Den spiser jo kun prinsesser og ild. Prinsesser, sagde Karl Emil. Jamen, vi har da ikke nogen prinsesser. Ej, men vi går selvfølgelig op til smeden med den, sagde Oscar. Han har masser af ild i smedjen. Nok til mindst 20 drager af denne her størrelse. Da drengene langt om længe nåede op til smedens have, var det ved at blive mørkt. Smeden stod i døren og røg på sin pipe. Drengene kunne se, at hans store sorte skæg var fuldt af gammel mad. Nå, drenge,
Fik I så fanget nogle drager, råbte smeden. Kun én, sagde lille Virgil, men den går så forfærdeligt langsomt. Den store sorte smed var lige ved at tabe sin pibe, da han fik øje på dragen i mørket. Vi fandt den nede ved møllen, sagde lille Virgil. Bravo, råbte smeden. I er nogle dygtige drenge. Hvad spiser sådan tingest? Prinsesser, råbte Karl Emil. Ja, og ild. Så lad os få den ind i min smedje, sagde den store sorte smed. Jeg har masser af ild. Drengene trak dragen ind i smedens værksted, og rundt om på væggen hang der masser af hestesko, og midt i værkstedet blussede en stor ild. Da dragen så ilden, løb den hurtigt derhen og begyndte at æde. Nøj, sagde lille Virgil. Den spiser det? Nøj. Lille Virgil grinede, så tårne løb ned af kinderne. Og den rødhårede lærer ville altså ikke tro på, at der var drager nede ved møllen, hulkede lille Virgil. Han er den dummeste lærer, jeg nogensinde har haft. Hør, sagde smeden. Skal vi ikke lave lidt grin med jeres lærer? Altså, hvis han ikke tror på, at der er drager nede ved møllen, ja, så tror han sikkert heller ikke på dem, hvis de dukker op i klassen. Ej, god idé, sagde lille Virgil. God idé, smed. Vi tager ham med i skole i morgen, sagde smeden. Ja, gør I det. Næste morgen stod alle drengene meget tidligt op. Selvom Oscar glædede sig til at komme i skole, og lille Virgil stod op længe før den etbenede hane begyndte at gale. Drengene pakkede dragen ind i en stor sæk, for at ingen skulle opdage, hvad det gik med. Vi gemmer ham i bogskabet, sagde lille Virgil. Han kan sagtens være i det store bogskab. Da de kom op i skolen, listede de meget forsigtigt ind i klassen, og meget forsigtigt puttede de dragen ind i det store bogskab. Bare han ikke æder alle bøgerne, sagde Karl Emil. Tænk, hvis han nu spiser alle lærerens bøger. Han spiser altså kun ild og prinsesser, sagde lille Virgil. Tid nu stille, Karl Emil. Hvad laver I? Råbte pludselig den rødhårede lærer. Ud af klassen med jer. Alle drengene løb hurtigt ud i gården. Tror du, han så noget? Spurgte Karl Emil. Næh, sagde lille Virgil. Men vent bare. Skoleklokken ringede. Den rødhårede lærer kaldte på børnene, og alle børnene løb ind i klassen. I dag, sagde den rødhårede lærer, skal I lære om haren. Bøv, sagde det inden fra skabet med bøgerne. Hvad, sagde læreren. Hvem sagde bøv? Det var dragen, sagde Karl Emil. Dragen sagde, shh, sagde lille Virgil. Du ødelægger det hele, din klovn. Bøv, sagde det inde i skabet. Hvem sagde bøv, råbte læreren. Hvem er den frække dreng, der tillader sig at sige bøv i timen? Døren til skabet gik op, og ud kom dragen. Bøv, skreg læreren. Hvad er det? Det er dragen, sagde lille Virgil. Ja, den vi fandt. Du milde mose, skreg læreren. Bøv, og så sprang han ud af vinduet. Så du det, råbte lille Virgil. Han hoppede ud af vinduet. Ej, hvor så det skægt ud. Ude i haven gemte læreren sig bag hækken, og han kom først ind i klassen, da lille Virgil og Oscar var gået med dragen. Da de kom ned til smeden, sagde lille Virgil, du kan tro, at læreren blev forbavset, smed. Han hoppede ud af vinduet, sagde smeden. Ja, det tror jeg altså gerne. Slog han sig? Ej, sagde Oscar. Han slog ruden i stykker. Ha, sagde smeden. Den var god. Vi prøver i morgen igen, sagde lille Virgil. Det kan være, at han bliver glad for den, når der er gået nogle dage. Ja, det ville da være dejligt at have den med i skole hver dag. Landevejens farne Svend. Næste morgen, da børnene kom hen til smeden, var dragen forsvundet. Kun en stærk og grim lugt var tilbage i smedjen. Hvor den blev af, spurgte lille Virgil. Jeg synes, det ser ud, som om den er borte. Ja, jeg ved det altså ikke, sagde den store sorte smed. Døren var lukket, da jeg gik i seng, og den var også lukket, da jeg stod op for en time siden. Men altså, væk af den. Det eneste, jeg fandt, var en lille mus. Gud, må en drage kan forvandle sig til mus, sagde Oscar. Ja, jeg ved det ikke, sagde smeden. I går var han en drage, og i dag er han kun en mus. Åh, det var trist, sagde Oscar. Den kunne ellers have været så skæg at vise læreren dragen en gang til. Ja, det gør da ikke noget, sagde lille Virgil. Vi tager bare musen med i skole i stedet for. Han sagde noget om, at han hellere ville se en mus. Det synes drengene var en god idé. Så lille Virgil puttede musen i lommen. Den er altså også meget nemmere at have med i skole end en drage, sagde smeden. Henne i skolen var læreren ved at kalde børnene ind.
Lille Virgil og Karl Emil og Oscar måtte løbe det sidste stykke for ikke at komme for sent. Dragen er væk, sagde Lille Virgil, og der lugter af gammel ost nede ved midsmeden. Hvor tit skal jeg bede om ro, sagde læreren. Min tålmodighed er snart forbi. I morges var den blevet til en mus, sagde Lille Virgil. Se her. Den rødhårede lærer åbnede munden for at skælde ud, men da han så musen stikke op af Lille Virgils lommetørklæde, blev han i stedet helt rød i hovedet. Den spræller, sagde Lille Virgil. Hov, der hoppede den ned på gulvet. Ganske rigtigt. Musen løb hen over gulvet. Den pilede afsted, og alle pigerne i klassen hylede og hoppede op på bordene og stolene. Ro, skreg læreren. Han var hoppet op i vindueskarmen og så helt vild ud. Få det afskyelige dyr ud af døren. Ja, den gør altså ikke noget, sagde Lille Virgil, men den er altså ikke sådan til at fange. I det samme bankede det på døren. Bum, bum. Kom ind, råbte læreren. Døren blev åbnet meget langsomt, og et mærkeligt hoved med en høj sort hat kiggede ind. Dag, dag, sagde hovedet. Biksen, baksen, her har vi nok gymnastik. Hvad, sagde læreren, der stadig stod oppe i vindueskarmen. Hvem er det? Mit navn er Kong Gulerod, sagde hovedet. Jeg hørte høje skrig og gik herind for at se, om jeg kunne hjælpe. Se musen, sagde Lille Virgil. Den løb ud af døren. Læreren hoppede ned fra vindueskarmen. Ud, sagde han til hovedet. Vi er i skole og skal arbejde. Biksen, baksen, børen, ud af døren, sagde hovedet. Jeg tager musen med mig. Og så lukkede døren sig, og det mærkelige hoved forsvandt. Hvad var det, sagde Lille Virgil. Jeg synes, han sagde, at han hed Gulerod. Til stille, sagde læreren, og sæt jer ned og skriv. Hvad dig angår, Lille Virgil, er det sidste gang, du tager dyr med i skole. Hvem var ham med hatten, spurgte alle børnene i munden på hinanden. En af landevejens farende svende, sagde læreren. En meget kedelig person. Den slags mennesker driver rundt på landevejen uden at bestille noget. Ej, det må da være skægt, sagde Lille Virgil. Til stille, sagde læreren. Da det blev frikvarteret, sagde Lille Virgil til Karl Emil. Det var altså en skæg fyr, ham landevejens svend. Ham kunne altså godt tænke mig at snakke med. De er altså farlige, sagde Karl Emil. Min mor siger, at børn ikke må snakke med den slags mænd. Og han så altså nu skæg ud, sagde Lille Virgil. Han sagde sådan noget sjovt noget til læreren. Ja, han har nok ikke set en lærer stå op i vindueskarm før, sagde Karl Emil. Jeg har læst et eller andet om, at de der farne svende æder kilometer, når de går hen ad landevejen, sagde Oscar. Ja, i en bog har jeg læst det. Kilometer, sagde Lille Virgil. Hvad er kilometer? Ja, det er noget ude på landevejen, sagde Oscar. Altså noget, som de farne svende æder. Nå, sådan, sagde Lille Virgil. Og ham kunne jeg altså godt tænke mig at hilse på. Må han virkelig hedder Gulerod? Når vi er færdige med skolen, går ud på landevejen og ser ham æde kilometerne. Drengene behøver nu ikke at gå ud på landevejen for at finde den farne svend. Han stod et lille stykke ned ad gaden, da drengene gik hjem fra skole. Nøj, hvor ser han mærkeligt ud, sagde Lille Virgil. Ej, prøv lige at se hans tøj. Foran købmandens hus stod landevejens farne svend med høj sort hat på hovedet. Han havde en stor grøn frakke på og halsterklæde, altså selvom det var midt om sommeren. Han sang. Fuglene synger, og hovedet nikker, når foråret kommer. Hej, filera. Ved siden af ham stod en mærkelig vogn, som lignede en gammel barnevogn. Vi går derhen, sagde Lille Virgil. Kom. Drengene gik hen til den løjelige mand. Er det rigtigt, at du hedder noget med Gulerod? Spurgte Lille Virgil. Nemlig, sagde den farne svend. Kom, Gulerod. Skal du ud og sælge bøger, kammerat? Nej, sagde Lille Virgil. Altså, det er mine skolebøger. Det er vist en mærkelig skole, sagde Kong Gulerod. Hvorfor står I op på bordene og i vindueskarmen? Ja, det gjorde vi altså ikke, da jeg gik i skole. Men jeg gik ganske vist heller ikke i skole mere end 3 dage. Gik du kun i skole i 3 dage, sagde Lille Virgil. Ja, sagde Kong Gulerod. Så ville de ikke have mig der længere. Hvad gjorde du? Spurgte Lille Virgil. Tog en drage med i skole, sagde Kong Gulerod. Altså, det kunne læreren ikke lide. Men sådan nogle drager findes vist ikke mere. Jeg har altså ikke set dem i mange år. Vi fangede altså en i går, sagde Oscar. Den lugtede. Ja, det gjorde de altså også dengang, sagde Kong Gulerod. Er det rigtigt, at du æder kilometerne? Spurgte Lille Virgil. Masser, sagde landevejens farne svend og grinede. Drengene kunne se, at han kun havde 2 tænder i munden. Jeg æder masser af kilometer hver dag.
Bare det var mig, sagde lille Virgil. Hvad har du i kassen? Biksen, baksen, sagde kong Gulerod. Mange ting. Flasker, medaljer, blomster, en kaffekande, 7 ører, en børste uden hår og en meget sjælden fugl. Må vi se, sagde drengene. Landevejens farende Svend åbnede sin gamle barnvogn, og udfløj der en stor grå fugl. Den satte sig på hans grønne frakke. Nøj, sagde drengene. Det er en himstergimst fugl, sagde kong Gulerod. Den kan tale. Ja, den ligner altså mere en krave, sagde Oscar. Ved du da ikke, at kraver er røde og på størrelse med en 2-ører, sagde kong Gulerod. Du som går i skole hver dag. Må vi høre den sige noget, sagde lille Virgil. Den farne Svend skubbede til himstergimsfuglen. Væh, skreg fuglen. Hvad er det for en sprog, spurgte Karl Emil. Det er japisk, sagde kong Gulerod. Alle rigtige himstergimsfugle, de kommer fra Japien. Det land må I da have hørt om. Aldrig, sagde Oscar. Jeg har heller aldrig læst om det. Åh, sagde kong Gulerod. Jamen, det er et dejligt land. Altså, der vokser blomster så store som træer, og alle mennesker, de bor i tomme tønder. Det regner kun om natten, og næsten alle dyr går med bukser på. Ja, det er et dejligt land. Har du været der? Spurgte Karl Emil. Om jeg har, sagde kong Gulerod. Jeg har været der mange gange. Jeg er i Japan næsten hver nat. Det er det dejligste land, man kan tænke sig. Der er varmt der, både sommer og vinter. Mest om vinteren. Man spiser kun solstråler der. Og hele dagen kører folk rundt i små hestevogne og råber, hurra! Nøj, sagde drengene. Men det bedste af det hele er, at ingen mennesker behøver at arbejde. Blot man råber, hurra, kommer de dejligste solstråler løbende ind i ens mund. Og de smager som jordbær og blommer og finer og marcipan og saftevand. Ingen mennesker græder nogensinde i Japan, og ingen keder sig eller er sure. Hvordan kommer man til Japan, spurgte lille Virgil. Puh, det er altså meget vanskeligt, sagde kong Gulerod. Altså, jeg kan ikke helt forklare, hvordan. Det var altså en skam, sagde lille Virgil. Jeg kunne altså godt tænke mig at prøve at smage de der solstråler og køre i hestevogn og råbe hurra. Hvad har du mere i kassen? Spurgte Oscar. Kong Gulerod tog en børste op, uden hår på. Hvad kan man bruge den til? Spurgte lille Virgil. Den børste, jeg har hår med hver morgen, sagde den farne Svend. Når jeg børster håret med den, kan jeg se alle mine venner for mig. Så snakker jeg lidt med dem, før jeg begynder at vandre ud af landevejen. Alle mine venner er drenge, skal jeg sige. Du ved meget, sagde lille Virgil. Var du boet her i byen? Vi kunne få det så sjovt, så. Jeg må desværre videre, sagde kong Gulerod. Jeg skal ud og sejle, min ven, skipper John. Vi skal sejle over havet og hilse på alle de fisk, der findes. Vi skal snakke med valerne. De er så flinke, valerne. De trækker vores skib. Og flyvefiskene, de kommer flyvende og råber plim. Råber de plim, sagde Karl Emil. Det råber de, ja. De flyver rundt omkring os, og deres vinger har alle farver som blomster. Vi møder også kuffertfiskene, der svømmer baglæns, når de er i godt humør. Og hornfiskene, som kan spille på fløjte, når det blæser. Vi skal sejle over bølger, så høje som bjerge, og kure ned af den anden side. Nøj, sagde lille Virgil. Må jeg godt komme med? Ej, det kan du vist ikke, sagde kong Gulerod. Skipper John vil kun have mig med ud at sejle. Skipper John er lidt sær, skal jeg sige. Hans skib er lavet af pap og vil kun sejle, når jeg er med. Jeg kan komme med, fordi jeg er født under en heldig stjerne. Hvad er en heldig stjerne, spurgte lille Virgil. En heldig stjerne, det er en af de røde, der hænger i en snor. Man kan se den om vinteren, hvis man ryger cigar. Sikke en masse, du siger, siger lille Virgil. Altså, jeg har aldrig hørt om nogen, der var så god til at sige så mange ting som dig, Gulerod. Ja, det er derfor, jeg får så mange venner, sagde kong Gulerod. Men nu skal I få lov til at se noget, som jeg ellers kun viser mine allerbedste venner. Han stak hånden ned i den gamle barnevogn og tog noget op. Hvad er det, sagde drengene. En tulinup, sagde den farne Svend. Hvad kan den, spurgte Karl Emil. Nu skal du se, sagde den farne Svend. Det, han havde taget op af barnevognen, var en lille skrin med muslinger på låget. Han åbnede låget og holdt skrinet frem, så drengene kunne kigge ned i det. Guld, sagde lille Virgil. En guld tulinup, sagde kong Gulerod. Til at hænge på maven, ligesom en medalje.
Jeg fik den engang af kongen for at løbe baglæns i snevejr. Nøj, sagde lille Virgil. Kan man få sådan en tulinup for det? Ja, sagde den farne Svend, hvis kongen er i godt humør. Nå, drenge, jeg må videre. Det var hyggeligt at træffe jer. Og kan vi ikke komme med, spurgte lille Virgil, til Japlen? Nej, der må I altså selv finde hen, sagde kong Gulerod. Der kan jeg ikke tage jer med til. Da landevejens farne Svend trillede ud af landevejen, stod drengene ved købmandens hus og så efter ham. Hvem var den mand, sagde købmanden? Jeg synes, han havde en krave på skulderen. Ja, det var altså ikke nogen krave, sagde lille Emil. Det var en hemstergimsfugl fra Japien. Tå, sagde købmanden. Ja, det må jeg sige. Den mand kendte vel også kongen? Ja, sagde Karl Emil. Han havde engang fået en tulinup af ham for at løbe baglæns i snevejr. sagde købmanden. Han har rigtigt fortalt jer historier. Ja, sagde lille Virgil. De bedste historier, jeg nogensinde har hørt. Husbyggerne. Hvad er det for en masse gamle brædder, spurgte Oscar en dag, da han kom hen til lille Virgil. Hvad ligger alle de gamle brædder og roder efter? Ja, dem har bageren købt til mig, sagde lille Virgil. Han synes, jeg skal have et større hus. Hønsehuset skal udvides, og taget skal lappes. Det regner ned i sengen til mig. Ja, når det er regnvejr altså. Hvem skal bygge en større hønsehus, spurgte Oscar. Ja, jeg kan altså ikke se nogen tømrer. Det skal du og jeg og Karl Emil, sagde lille Virgil. Ja, hvis I vil altså være med. Skal vi være med, råbte Oscar. Ej, det bliver dejligt. Jeg har altså aldrig prøvet at bygge et hus før. Det har jeg heller ikke, sagde lille Virgil. Jeg sidder og prøver at tegne det, som det skal se ud. Rigtige tømrere tegner altid husene, før de bygger dem. Må jeg se din tegning, sagde Oscar. Lille Virgil viste Oscar sin tegning. Er du rigtig klog, mand, sagde Oscar. Det er jo et mægtigt stort hus. Ja, sagde lille Virgil. Der skal også være et tårn på huset, ligesom på et gammelt slot. Det bliver skægt, sagde Oscar. Hvornår skal vi begynde? I morgen, sagde lille Virgil. I morgen klokken 6. Det er meget tidligt, sagde Oscar. Altså, kunne vi ikke vente til klokken 8? Nej, sagde lille Virgil. Ellers ville vi jo aldrig blive færdige. I morgen tidlig klokken 6, hvis du vil være med. Åh ja, sagde Oscar. Så siger vi det. Hvis du finder nogle gamle brædder inden i morgen, så må du altså gerne tage dem med, sagde lille Virgil. Det skulle gerne blive et ordentligt stort hus. Ja, jeg skal se, hvad jeg kan gøre, sagde Oscar. Jeg glæder mig meget til i morgen. Jeg tager Karl Emil med. Næste morgen, da klokken var 6, skalede den etbenede hale ind i lille Virgils øre. Den så noget gnaven ud, fordi den skulle så tidligt op. Lille Virgil stod ud af sin seng, tog en sluk sodavand og gik uden for hønsehuset. Oscar og Karl Emil, de var der allerede. De stod ved siden af brædderne og gabte. Godmorgen, sagde lille Virgil. Først skal vi grave nogle huller. Til hvad, sagde Oscar og gabte. Hvad skal vi bruge huller til, når vi skal bygge hus? Det har jeg altså aldrig hørt om, at rigtige tømrer de gør. Til at holde brædderne, sagde lille Virgil. Ellers vælter huset altså, når det blæser. Sådan et stort hus kan det ikke vælte, selvom det blæser, sagde Oscar, som altså ikke har lyst til at grave huller. Du sagde jo selv, at det skulle være et stort hus, lille Virgil. Nå, sagde lille Virgil, ja, så graver vi altså ingen huller. Vi kan jo bygge huset oven for hønsehuset, sagde Karl Emil. Det ville da være meget nemmere. Ja, sådan havde jeg nu ikke tænkt mig det, sagde lille Virgil. Men vi kan jo begynde med tårnet. Det kan sikkert godt bygges oven på hønsehuset. Det synes de andre var en god idé. Og drengene begyndte at hamre brædder oven på hønsehuset. Au, hylede Oscar. Au, min finger. Hvad er der i vejen, sagde lille Virgil. Au, jeg hamrede mig selv på tommefingeren, sagde Oscar. Det gør så mig ondt. Det er det første bræt, du har hamret på, sagde lille Virgil. Altså, hvis du bliver ved på den måde, så slår du alle fingrene i stykker, inden huset bliver færdigt. Og jeg skal altså nok passe på, sagde Oscar og suttede på den ømme tommelfinger. Au, hylede Karl Emil. Min pegefinger, au, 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 au. Øv, sagde lille Virgil. I er altså ikke ret gode til at bygge hus. Karl Emil suttede på sin pegefinger. Han var helt rød i hovedet. Vi skal jo først lige lære det, sagde han. Og sømmene er altså alt for store. Drengene arbejdede et stykke tid. En gang imellem hylede en af dem, fordi han havde hamret sig over fingrene. Da klokken var 8, kom den store sorte smed forbi. Ha! Råbte han. Hvad laver så nogle elendige knægte op på bærens hønsehus? Ja, vi bygger et tårn, sagde Karl Emil. Og et stort hus. Ha! Råbte smeden. I laver vel ikke andet end at hamre jer over fingrene?
Der er ingen her, der hamrer sig over fingrene, sagde Oscar. Ja, den er god, sagde smeden. Hvorfor din tommeltot så rød, knægt? Det er fordi, jeg har dyppet den i ribsaft, sagde Oscar. Det gør alle rigtige tømmer, nemlig. Haha, grinede den store sorte smed. God fornøjelse i jeres hus. Og så gik han grinende hen ad vejen, mens han slog sig på maven. Jeg synes, at han grinede af sig, lille Virgil, men han kan bare vente. Når tårnet her er færdigt, så går vi op og griner ned af ham. Da klokken var 9, klatrede drengene ned for at se, hvordan det, de havde lavet sig ud. Jeg synes altså, det ser lidt skævt ud, sagde Carl Emil. Men det gør måske ikke noget. Ej, sagde Oscar. Bare der er søm nok i. Det ligner nu ikke helt den tegning, jeg lavede i går, sagde lille Virgil. Men vi kan jo altid lave tegningen lidt om, hvis den ikke passer. Det er allerede højt at se på, sagde Carl Emil. Det er snart lige så højt som fru Massens tårn nede ved skolen. Det skal være meget højere, sagde lille Virgil. Der er bare det kedelige ved det. Altså, vi har ikke flere brædder. Drengene stirrede derhen, hvor brædderne havde ligget. Næh, sagde Oscar, der er faktisk ikke flere brædder. Altså, jeg så nogen på vejen herhen, sagde Carl Emil. En hel masse gamle nogen. Hvor, sagde lille Virgil. Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Ja, henne ved Kuldekarlens hus, sagde Carl Emil. De stod på en lang række. Ja, vi går hen til Kuldekarlen og spørger ham, om vi må få de brædder, sagde lille Virgil. Han er altid så rar. Drengene gik hen til Kuldekarlens hus. Der stod det, sagde Carl Emil og pegede på en lang række brædder. De står næsten ligesom et plankeværk, sagde lille Virgil. Jeg har aldrig hørt om, at Kuldekarlen skulle have et plankeværk stående. Har I? Næh, sagde Oscar. Jeg har aldrig hørt om, at Kuldekarlen skulle have et plankeværk. Vi spørger ham selvfølgelig først, sagde lille Virgil. Hvis han siger, at det er et plankeværk, tager vi det selvfølgelig ikke. Lille Virgil bankede på Kuldekarlens hus. Der er vist ikke nogen hjemme, sagde han. Jeg synes ikke, der er nogen, der lukker op. Og det gør altså heller ikke noget, sagde Oscar. Han har sikkert ikke noget imod, at vi tager de gamle brædder. Og når han ikke er hjemme, kan vi jo ikke få at vide, om han har et plankeværk eller ej. Hvorfor skulle en Kuldekarl også have et plankeværk, sagde lille Virgil. Hvad skulle han dog bruge så lidt til? Du har ret, sagde Oscar. Vi kan sikkert roligt tage de gamle brædder og bruge til vores hus. Kuldekarlen vil sikkert blive glad for at komme af med det gamle møg. Så begyndte drengene at løsne Kuldekarlens brædder og bære dem hen til hønsehuset. De sidder godt fast, sagde Carl Emil. Tror I ikke, at vi skal vente til Kuldekarlen kommer hjem? Ej, sagde lille Virgil. Jeg tror, han er glad for at komme af med dem så hurtigt som muligt. Hele formiddagen slæbte lille Virgil og Carl Emil brædder fra Kuldekarlens hus, mens Oscar sad højt op og slog dem fast. Tårnet blev højere og højere. Det er et meget flot tårn, sagde lille Virgil, da de havde hentet alle de gamle brædder fra Kuldekarlens hus. Altså, selvom det er lidt skævt. Der er nu noget mærkeligt ved det, sagde Carl Emil. Jeg ved altså ikke rigtigt, hvad det er, men der er noget mærkeligt ved det tårn. Lille Virgil stirrede på tårnet. Du siger noget, sagde han. Jeg kan altså godt se, at der er et eller andet mærkeligt ved det tårn. Det er som om, der mangler noget. Drengene stirrede på tårnet for at finde ud af, hvad der var galt med det. Det kan være, det hjælper, når vi får sat taget på, sagde lille Virgil. Måske er det bare det, der mangler. Drengene klatrede op i tårnet og hamrede taget fast. Da de kom ned igen, sagde Oscar. Der er altså noget mærkeligt ved det tårn stadigvæk. Måske er det, fordi vi ikke har set det så højt et tårn før. Okay, jeg henter lige min tegning, sagde lille Virgil. Måske kan vi se, hvad der er galt så. Da lille Virgil var kommet ind i hønsehuset, hørte de to andre, han gav et højt hyl. Vinduer, skreg han og kom faren ud. Vi har glemt at sætte vinduer i tårnet. Drengene stirrede rejseslagen på deres bygningsværk. Det var rigtigt, hvad lille Virgil sagde. De havde glemt vinduerne. Jamen, så kan man jo ingenting se inde i tårnet, sagde Carl Emil. Ej, det er et helt mørkt tårn at komme ind i. Hvordan kommer man der ind? Sagde Oscar. Hvor døren, lille Virgil? Døren, sagde lille Virgil. Du milde kineser. Ja, hvor er døren? Man kan jo ikke kravle ind gennem taget på hønsehuset. Drengene satte sig ned på det sidste bræt, der var tilbage og stirrede på deres tårn. Hvad er et tårn uden vinduer, sagde lille Virgil. Jeg vil ikke håbe, at smeden kommer forbi lige nu. Han griner af os, hvis han opdager, at vi er glemt at lave dør og vinduer. Hvis vi tager nogle af brændene væk, sagde Oscar, ja, så vælter huset jo. Vi kunne jo lave en lem i taget på tårnet, sagde Carl Emil, og kravle ned den vej.
Selvfølgelig, sagde lille Virgil. Altså, det er godt, vi har dig, Karl Emil. Du er altid så god til at finde på idéer. Vi laver en lem i taget og kravler den vej ned. Men det er altså stadigvæk et mørkt tårn, sagde Oscar. Vi hænger der bare en lampe op derinde, sagde lille Virgil. Det er meget hyggeligere. Så behøver vi heller ikke blomster og gardiner, og vi skal heller aldrig vaske vinduer. Hurra, hvor er vi heldige, råbte Oscar. Dit tårn bliver det bedste hus i byen, lille Virgil. Smeden bliver mægtig misundelig, når han ser det. Så lavede drengene en lem i taget, og Karl Emil gik hjem og hentede den lygte, han havde fået sin tante Ottilie. Hvad laver I, sagde Karl Emils mor. Jeg synes, du har slået fingrene. Vi bygger hus, sagde Karl Emil. Et mægtigt stort et. Højere end vores. Det er kun tømmerne, der kan bygge høje huse, sagde hans mor. Og brædder alt for dyre for sådan nogle små drenge som jer. Vi har bygget det, sagde Karl Emil. Altså hen ved lille Virgil. Ah, det er noget snak, sagde hans mor. Nu kommer du ikke for sent hjem. Nej, nej, sagde Karl Emil. Det skal jeg nok. Da han kom tilbage til lille Virgils tårn, sagde lille Virgil. I aften holder vi en stor fest i mit tårn. En mægtig fest med rugbrød og sodavand. Jeg får ikke lov, sagde Karl Emil. Min mor tror ikke på, at vi har bygget et stort hus. Nå, sagde lille Virgil. Det var da skam. Men du kan jo sige, at du skal hjælpe lille Virgil med at læse lektier, sagde Oscar. Det tror din mor sikkert på. Sig til hende, at lille Virgil ikke selv kan regne sine stykker. Og det er løgn, sagde lille Virgil. Jeg regner lige så godt som Karl Emil. Det er jo bare noget, vi leger, sagde Oscar. Han kan lige så godt sige, at han skal hjælpe dig, sagde lille Virgil. Han kan jo sige, at han skal hjælpe os begge to, sagde Oscar, for at få lov til at komme til fest i tårnet. Nå ja, sagde lille Virgil. Så siger vi det. Så må jeg sikkert gerne, sagde Karl Emil, men det er jo at lyve for sin mor. Jamen, vi finder bare nogle rigtig svære stykker, sagde Oscar, altså omme bag i regnebogen. Ja, så er det ikke lyv. Nej, sagde lille Virgil, det gør ikke noget, at du heller ikke kan regne med, Karl Emil. Nej, nej, så er det vist slet ikke at lyve, sagde Karl Emil. Da mørket sænkede sig over den lille by, kom Kuldekarlen hjem fra sit arbejde i mosen. Hvad i alverden, sagde han til sig selv. Det ser ud, som om mit plankeværk er borte. Han gik rundt om sit hud og kløede sig i nakken. Det er da mærkeligt, sagde han. Et plankeværk kan ikke bare sådan forsvinde. Ej, måske er jeg altså ved at blive tosset. Eller måske har jeg aldrig haft et plankeværk. Ej, jeg går altså over til smeden og spørger ham, om han har set noget til mit plankeværk. Kuldekarlen gik hen til den store sorte smed. God aften, smed, sagde Kuldekarlen. Har jeg et plankeværk? Ja, det plejer du at have, sagde smeden. Det er altså væk, sagde Kuldekarlen. Hvad, sagde smeden. Er dit plankeværk blevet væk? Ja, sagde Kuldekarlen. Det tror jeg. Altså, jeg synes altså ikke, jeg kan se det nogen steder. Okay, råbte smeden. Ja, det er da den værste røverhistorie, jeg nogensinde har hørt. Du må vist være ved at blive lidt tosset. Jeg har altså aldrig hørt, at plankeværker sådan kunne løbe sin vej. Næh, sagde Kuldekarlen. Det lyder altså lidt mærkeligt. Hør, sagde smeden og krassede sig lidt i skægget. Jeg kommer altså i tanke om noget. De knægte. Du skulle gå der en aftentur ned forbi bærens hønsehus. Ja, sagde Kuldekarlen. Det tror jeg, vil gøre. Jeg føler mig en lille bitte smule forvirret. Sagde smeden. De pokkers knægte. Og da Kuldekarlen var gået, slog han sig på maven, mens han brølede af latter. Da Kuldekarlen kom ned til bærens hønsehus, var han lige ved at falde bagover. Hvad er det? Sagde han til sig selv. Jeg synes, der står et tårn der. Et stort og skævt et. Han gik nærmere. Oppe fra det mærkelige tårn kunne han høre nogle lyde, som når drenge gnasker rugbrød og slår på sodavand. Jeg synes ikke, jeg kan se nogle vinduer, sagde han til sig selv. Ej, jeg må altså være ved at blive godt tosset. Og så løb Kuldekarlen hjem i sin seng, gemte hovedet under dynen og prøvede at sove. Men oppe i lille Virgils nytbyggede tårn sad tre drenge og åd rugbrødskorper, mens de brummede af fryd. Oscar havde lavet en hylde på væggen, og på den stod der to tørre rugbrød, som lille Virgil havde fået af bæren. Og ned fra loftet hang i et stykke snor Karl Emils lygte. Au, sagde Karl Emil. Her var det andet søm. Sikke en masse søm, der stikker ud af væggen, sagde lille Virgil. Dette er et tårn fuld af søm, der stikker ud af væggen. Bare det var mig, der havde sådan et tårn, sagde Oscar. Det er det dejligste tårn, jeg nogensinde har siddet i.
også selvom der er søm i væggen. Lille Virgil tog en sluk sodavand. Ja, sagde han. I sådan et tårn kan man altid være i fred. En anden dag vil vi bygge det endnu højere. Og det var så bogen om Lille Virgil, skrevet af den fantastiske forfatter Ole Lund Kirkegaard. Jeg håber, at du har nydt det, og jeg håber, du kommer tilbage en anden gang. Og husk at klikke den her, hvis du synes, det har været en god historie. Kan du have det rigtig godt?